Grædbøjning. Hej Karl. Hej. Ved du hvordan man bøjer et adjektiv? Øh. Uh, nej. Okay. Så se her. Adjektiver er ord der beskriver personer, ting og så videre. For eksempel lille, stor, glad og sur. Uh. Når adjektiver bruges til at sammenligne med, så skal de gradbøjes. Man kan bøje adjektiverne i tre grader. I første grad bruger man adjektivets grundform. Hunden er hurtig. I anden grad kan man sætte endelsen er e på adjektivet. Hesten er hurtigere. I tredje grad kan man sætte endelsen st eller EST på adjektivet. Geparden er hurtigst. Når et adjektiv er både i tredje grad og bestemt form, så tilføjer man et E efter gradbøjningens endelse. For eksempel det hurtigste dyr. Eller den koldeste vinter. Så fik vi vist styr på det der med gradbøjningerne var.